altså noget, hvis man vælger at filme sig selv løbe nøgen ud i havet, og bagefter sidder tættere på sig selv, når man sidder og ser klippet. Hvor mange dage gør I sådan noget i træk? Altså at filme sig selv nøgen og sidde og tænde på det, når man ser det? 24 dage. 24 dage? Jesus. Nå, Rasmus, hvad skal dig den venstre derude i skoven? Herude, der skal vi sove. Nej, hvor hyggeligt. Du står med en kæp lige ind i munden på mig. Ej, dreng, hold op med at være så klam. Først filmer I jer selv løb nøgen, og så tænder på det. Og nu giver I hinanden kæppen om natten. Jeg sagde, lad så være med at være så klam. For resten, Rasmus, af hensyn til den lov, der er bag jer. Når I nu er på overlevelsestur, så pas på Ville Mikler. Nu tænker du sikkert, hvad? Ville Mikler? Du ved, dem her, der sætter sig fast på lover. Du skal ikke herind. I er ude af fiske, kan jeg se. Ja? Ja, ikke ringe, men kan I det perfekte kast? Okay, alle sammen. Se nu godt efter. Man skal være løs. Afslappet. Med fædrene skilt. Det kan I så ikke se. Og klokken 10, klokken 2, kvart i 7, og så flyv, drej over, pante det. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Og den lille tilbud, og giv den line. Wait for it. Og lad den flyve. Det perfekte kast. Hvad? Jeg kan det perfekte kast uden ad fra Disney-filmen Fedt Mule og Søn. Har du et problem, eller hvad? Det burde være Rasmus, der har et problem. Hans ven har stået og lavet mad til ham i en time. Og hvad siger Rasmus til det? Det ser ikke super lækkert ud. Var jeg Rasmus' ven, så vil de der økse, der ligger frit, blive brugt ret flittigt. Nå, drenge, så skal der soves, hva'? Hold da op, en madras, din ven har, Rasmus. Hvad tænker du om det? Jeg er lige hævet over min. Hvad tænker Rasmus' vandmund om det? Ingen sidder højere end kongen. Skal jeg altid mente om det, hva'? Tilgiv mig, siger. Det var ikke min mening. Min plan er jagt og parat, og så hævn. Og hævn over hvad? Hvad? Jeg kan endnu en fed sætning fra en Disney-film, den her gang Robin Hood. Altså, hvad fanden er jeres problem? Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Og husk endelig at smide videoen et like og kommentere den med, hvad I synes om den. Det hjælper mig virkelig på grund af den her YouTube-algoritme, der desværre gør, at ens video ikke bliver set af alle. Så med jeres aktiviteter hjælper I mig med at blive skudt mere ud til andre. Jeg vil virkelig værdsætte jer selv, da jeg elsker at sprede grin og glæde til så mange mulige mennesker som muligt. Ellers kan I som altid følge mig på mine sociale medier, der står her i outroen og nede i beskrivelsen. Tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig i den næste video.